Hej, dette er Jonas og Jonathans kursarbejde om kemisk binding. Hvad er ioner, og hvad er molekyler? Og hvordan man ser forskel. Ioner er en atom, der enten har mistet eller modtaget en elektron i den yderste skal for at opnå oktet. Molekyler er en kemisk binding, kaldes kovalent binding, hvor atomerne deler elektroner mellem hinanden, for også her at opnå oktet. Man kan kende forskel på, om det er en ionbinding eller en molekyle, ved at se på, hvor stofferne er henne i forhold til det periodiske system. Molekyler er kun sammensat af ikke-metaller, mens ioner, hvis der er et metal i den kemiske binding, så er der tale om en ionbinding. Hvordan og hvorfor dannes ioner, og hvordan sidder de sammen? Ioner dannes, som jeg har sagt før, ved at et atom enten mister, som her, natriumion mister en atom for at opnå oktet i den yderste skal, eller modtager et ion, som man kan se her, så får det her atom en elektron, og så opnår det også oktet. Når de her to stoffer, natrium og klor, binder sig sammen, så vil natrium give en elektron til kloren, som vil rigtig gerne have den elektron, fordi så opnår den også oktet. Natriumionen vil også rigtig gerne af med sin ion, eller i sin elektron, mener jeg, og så vil den også opnå oktet. De vil så binde sammen og lave natriumklorid, eller køkkensalt, som vi kender det. Hvordan navngiver man så ioner? Man navngiver ioner ved at sætte ion bagerst på navnet. For eksempel her, magnesium bliver til magnesiumion. Aluminium her bliver til en aluminiumion. Når der tale om ikke-metaller, så sætter man ID og ion på. Som her, fluor, der bliver til fluoridion, og klor, der bliver til kloridion. Men ligesom i den danske ordbog, så er der nogle uregelmæssige. Som her, oxygen, der bliver til oxid. Man skulle tro, at oxygen blev til oxygenid, men det gør det altså ikke. Sådan er det bare, det bliver til oxid. Og sammen med sulfur, der bliver til sulfid. Hvis man så, eller nogle ioner kan have forskellige ladninger. For eksempel her, hvor vi har en kobberion med en positiv ladning og en kobberion med to positive ladninger. Dem navngiver man ved at sige romertallet, eller kobber, og så romertallet for det, altså 1 i, og så bagefter ion. Og hernede kobber 2 i'er, fordi det betyder 2 i romertal og ion. Og den må man udtale på at kobber 1 ion og kobber 2 ion. Der er også nogle andre ting, man skal komme ind på, når man taler om ioner. Det er sammensat ioner. Her har vi en ion, der hedder OH-. Det er en sammensat ion, fordi der indgår 2 stoffer i den, og den hedder hydroxid-ion. Der er ikke nogen konkret regel for disse ioner, eller de sammensatte ioner, fordi det er ligesom mere bare hvad det hedder, så det bliver nødt til at slå op. Hernede har vi en karbonat-ion. Der indgår også 2 stoffer, så derfor er det den sammensatte ion. Når man skal navngive formelenheden, så gør man det ved at sige, vi har stoffet her kalium ionen her, og vi har kloridionen her. Det giver KCl, de passer med hinanden, og så bliver de kaldt kaliumklorid. Hernede har vi
magnesium med 2 positive ladninger og sulfat med 2 negative ladninger. De kan passe sammen, og det giver magnesiumsulfat. Som vi ser her, magnesiumsulfat. Det er sådan, man navngiver sammensat i ioner i en formelenhed. Når man skal finde formlen for salte, kan man gøre det ved at bruge den her måde med søjler, hvor man tager søjlerne som dens ladning, og så skal man så finde den simpleste neutrale formelenhed, der kan bruges for at lave salt. Som for eksempel, så her, det her eksempel har vi haft før, natrium og klor, de har begge to en ladning på 1, og kan derfor gå sammen. Men hvis vi så kommer hen til magnesium og klor, så kan magnesium ikke bare gå sammen med 1 klor, fordi så mangler, eller så opnår en af stofferne ikke, så opnår magnesium ikke oktet. Så derfor må der simpelthen komme 2 klorioner på. Hvis vi så har noget avanceret som aluminium og sulfat, der prøver at være sammen, så kan man ikke bare sige aluminium og sulfat, så de sammen, fordi så opnår aluminium pludselig ikke oktet. Så derfor gør man det, at man tager 2 aluminium og 2 gange 3, det er 6, og 6 divideret med 2, det er 3. Så det går op, og vi kan derved lave den simpleste formelenhed. Hvad er en fældningsreaktion så? Før vi kan snakke om, hvad en fældningsreaktion er, så bliver vi nødt til at snakke om tungt opløselige og let opløselige salte. Et let opløseligt salte betyder, at der kan opløses en masse stof i vand, mens når en salt er tungt opløselig, så vil det være svært opløselige salt. Det vil sige, at der vil ikke være så meget af stoffet, der vil opløse sig i vandet. Her er et skema over de forskellige formelenheder, der til sammen enten bliver let opløselige med L'et, eller tungt opløselige med T'et. En fældningsreaktion er en reaktion, hvor to forskellige salte, der er opløst i vand, går i forbindelse med hinanden og danner 2 nye salte, hvor enten den ene eller begge salte er blevet tungt opløselige og derved udfældes i væsken. Dette kan man blandt andet bruge til, hvis man for eksempel i et rensningsanlæg skal fjerne fosfationen fra vandet, så det ikke går i åer og søer og laver masser af alger, der derved ødelægger søerne. Det kan man blandt andet gøre ved, at man, som i det her forsøg, hvor vi blandede jernnitrat med natriumfosfat. Her er det jernionen, vi gerne vil af med, og fosfationen, eller ikke jernionen, vi gerne vil af med, men fosfationen, vi gerne vil af med. Når vi blander de her to op med hinanden, så vil jernionen gå i forbindelse med fosfationen. Og som vi kan se heroppe, så er jern og fosfat tungt opløselige. Så det vil danne bundfald, og vi kan derfor filtrere det fra. Vi starter med at se lidt på, hvordan molekyler sidder sammen. Molekyler de deles om elektroner, det vil sige en kovalent binding. Det er en binding mellem 2 atomer, som har et fælles elektronpar. Og det kan vi se på sådan nogle elektronprikformler, som vi har her. Hvis vi tager Cl2-molekylet som et eksempel, så har vi 2 kloratomer, som begge har 7 elektroner i yderste skal. Og ved at de går sammen og binder sig,
så kan de deles om de her 2 elektroner, så de begge opnår oktetreglen og har 8 elektroner i yderste skal. Hvordan får de så deres navn? Molekyler, der forbindes, navngives anderledes end ioner. En kovalent binding er en kemisk forbindelse, som består af 2 ikke-metaller. Derfor kan vi nemt se, om vores atomer skal bindes som ioner eller molekyler. På det periodiske system, som vi har her, så er der sådan en skillelinje, som går her, og med hydrogen. Alle dem, der er på højre side her, det er ikke metaller, hvorimod alt det her, det er metaller. Så derfor kan vi sige, at hvis vi kan se, at vi har et metal, så skal det ikke være en kovalent binding. Så skal det være en ionbinding. Er der derimod tale om 2 ikke-metaller, så har vi en kovalent binding. Og derfor navngiver vi dem også anderledes. Ved ioner navngiver vi dem med plusionen først og den negative til sidst. Nu er jeg så lige sprunget over på bogen igen. Når vi snakker om molekyler, så navngiver vi dem i en bestemt rækkefølge. Her i bogen er der en liste over den rækkefølge, vi benytter. Ser vi for eksempel på ammoniak, så skrives den NH3 og ikke H3N. Fordi at N kommer før H i rækkefølgen her, så derfor skal N være først. Det sidste grundstof i navnet får endelsen id, så det kommer til at for eksempel at hedde hydrogenklorid. Ligeledes er der talforstavelser, som for eksempel mono, di, tri, tetra osv. Og mono, den bruger vi ikke så meget, fordi at vi vil gerne undgå forvekslinger. Okay, hvad opløses så i hvad? Og hvad skete der om vores forsøg om hvad der skete i vores forsøg om vandopløselighed? Der er forskellen mellem elektronnegativitetsforskellen. Det er den store forskel. Det er det, der angiver om 2 atomer, om bindingen den bliver polær eller den er upolær. Altså her på figuren, der kan vi så se elektronnegativiteten for forskellige grundstoffer. Så ligger de forholdsvis tæt på hinanden, så er det en kovalent binding, og bindingen er polær, det vil sige hydrofil. Ligger de derimod langt fra hinanden, som f.eks. hvis vi siger natriumklorid, der er forholdsvis stor afstand i elektronnegativiteten. Det gør så, at det bliver en ionbinding, og den derved er hydrofil. Vi lavede så det forsøg om vandopløselighed, og her kan vi se, at butan-enol og petan-enol, de er hydrofile, fordi de ligesom ikke blandes, hvorimod alle de andre her, de er hydrofile og dermed blandes. Og det sidste, vi lige hurtigt skal nå at runde, er, hvorvidt vi synes, vi er klar til at gå videre med kemi efter jul. Og det synes vi i den grad, at vi har lært en masse her i det første grundforløbet her, hvor vi ligesom har fået styr på de mest grundlæggende begreber og ligesom kommet i gang med, hvordan det er at have rigtig kemi, hvilket vi ikke rigtig har fra folkeskolen af. Men jeg synes, vi er blevet klædt rigtig godt på til det, så vi vil gerne springe ud i det. Ja. God jul!